du ikke holde den? Jeg magter det ikke, Oliver. Vil du ikke holde den? Bare film alle sammen. Tak. Pas på, Oliver. Jeg gør det bare. Man er bange, når det tordner, og der er lyn. Det bliver aldrig som det gamle. Bling, bling, det går rundt og siger ingenting. Vi troede, er det vil blive fucked up. Men hvad fanden, endte jo pissegodt. Det er tekniske problemer. Tak forfra. Tekniske problemer. Jeg ser mig, mens du optager. Vil du så holde? Eller jeg holder først? Tekniske problemer. Der er et problem. Der er lidt tekniske problemer. Vi er lige ved at skifte mediet, der spilles på. Og så tager vi den en gang til forfra. Vi er endnu bedre på YouTube og Facebook. Eller vi bliver endnu bedre på Facebook. Eller vi bliver endnu bedre på Facebook. Jeg kan ikke høre, hvad de siger. Kun når de synger deres egen vers. Som at sidde på restaurant. Ude i byen, ude i byen, ude på landet og ude på Fyn. Man er bange, når det tordner, og der er lyn. Det bliver aldrig som det gamle. Bling, bling, alle går rundt og siger ingenting. Vi troede, at det ville blive fucked up. Men hvad fanden, det endte jo pissegodt. Jeg er den jeg er. Det er svært at lave om på sig selv. Man skal ikke kun tænke på andre folk. Det er en del af livet og møde nye mennesker indenfor, udenfor, i skolen og til fester. Yo! Op med hænderne! Forskellighed gør, man skiller sig ud som en by. Det er svært at finde rundt i livet, når man er en ny. Der er mange rygter, når alle kender til alt nyt. Det tager tid, før man vender sig til alt nyt.
det andet med. Forskellighed gør, man skiller sig ud som den ny. Det smager at finde rundt i livet, når man er det ny. Der er mange rygter, når man ikke kender til alt det ny. Det tager tid, før man vender sig til alt det ny. Forskellighed gør, man skiller sig ud som den ny. Det smager at finde rundt i livet, når man er det ny. Der er mange rygter, når man ikke kender til alt det ny. Det tager tid, før man vender sig til alt det ny. De mennesker tænker altid på alle de andre. Hvad med ham og hende, hvad med de indvandrere? Men bare fordi at man har et fremmedsprog, betyder det ikke at man skal gå og finde sig klog. Før vi startede her, gik der et rygte om at alle herover skulle man frygte. Men da vi kom her, var det et fedt sted, og der var egentlig ikke kunne lide at være sammen med. Der er rigtig mange mennesker, man skal lære at kende. Og det kan være rigtig svært, hvis man ikke har en ven. Det er ligesom der er en væg, den er svær at bryde igennem. Men for nogen er det ligesom et tyndt æg. Livet er langt, der er mange ting man skal nå. Ting som man tror, man ikke rigtig kan få. Men når man først er i gang, skal det helt nok gå. For det er det positive, man skal tænke på. Forskellighed gør, man skiller sig ud som den ny. Så er der finde rundt i livet, når man er